Jeg står jo sammen med Høg og Fældballe, og I ser fremragende ud og toptunet klar til på søndag. Hvordan har træningsugen været indtil videre? Jamen, den har været hård. Den har været lang. Vi har trænet en masse både her onsdag og torsdag. Og så er vi egentlig klar til at skulle spille på søndag. Hvad er vores fokus på søndag i forhold til Vejlekampen? Nu slår Ølm sidst. Hvad bliver afgørende på søndag? Som altid fokus på vores eget spil og de ting, vi gør. Selvom Vejle har været godt kørende, så er vi overbevist om, at hvis vi gør vores ting, jamen, så bliver det forhåbentlig også nok. Vi sender en hel masse folk fra tribunerne på vej mod Vejle, både der kommer selv og en helt bus fuld af sted, hvis ikke to eller tre eller fire eller fem. Har I en opfordring til dem, om vi nu er i tvivl, vi skal se kampen, om vi skal hoppe med på bussen med de andre, eller hvad har jeg at sige til det? Jamen, det kan man sige kort og godt. Altså, selvfølgelig skal de komme. Det bliver en super fed dag. Der kommer rigtig mange. Man ved ikke lige med vejret. Det er jo selvfølgelig sløjt, som det er her i årstiden. Men vi håber, der kommer så mange som muligt. Altså, bare få fyldt på. Og så skal vi i hvert fald nok gøre vores til, at det skal blive en god kamp. Altså, nu står jeg her med to venstreben og kigger på jer og tænker, hvem er egentlig skarpe som venstreben af jer to, når I lige står og kigger lige mod bare? Altså, det er Olli sgu. Altså, han har Dennis. Ja, Dennis. Men altså, Olli, han har det der, han har meget power i sit spark. Jeg er mere den finesse. Den følende type. Olli, det vigtige er for mig, at hvis vi kan blande finesse med noget hårdhed på søndag, kunne det blive rigtig godt. Lige præcis. Altså, det er jo det. Hvis vi kan kombinere de to sindssyge ben, så kunne det blive rigtig godt. Vi håber på det. Jo, jeg vil sige, at der er ingen kampe, der bliver som den mod Vejle. Der er ikke nogen kampe, der er lidt specielle, hvis så interessante. Og selvom man siger, at alle kampe er ens, så er den her lidt anderledes end alle de andre. Og det er jo bare well said. Vel med på søndag, og tak for tiden. Tak.